this shit? Hvad sker der her? Jeg er maskeret. Jeg vil gerne være anonym. Okay. Hvad hedder du? Nihility. Nihility? Nihility. Altså, er det så et dæknavn? Ja, det er det. Fordi jeg ikke ønsker, at folk skal kende mit rigtige navn. Det er klart, det havde været federe for dig, hvis det bare var et radioprogram. Så hvor fanden laver man med et tv-program, hvis man ikke gider blive set? Jeg er maskeret, fordi jeg ikke ønsker at blive genkendt. Mine forældre plejede at være i musikbranchen, hvor de spillede sammen. Og det er også det, jeg så. Deres liv meget har omhandlet musik, og jeg føler lidt, at det nogle gange har hævet dem lidt for meget med sig. Min mor, meget af hendes privatliv, er blevet ødelagt af, at hun har spillet musik. Det er bare ikke noget, jeg har lyst til. Og jeg valgte så med hjælp fra en rigtig god ven at opstille den her person, som jeg kalder Nihility. Det er latinske betegnelse for ingenting. Og det er egentlig bare for at beskytte mig selv. Musik, det skal være en kunst. Det skal ikke være stort og flot og farverigt. Det skal være lyden. Når det er, jeg ikke har maske på, jamen, jeg synger ikke over for folk. Jeg gør det alene. Men jeg vil gerne se, hvordan jeg er i en situation, som ikke er på mit værelse. Nu bliver det første gang, jeg synger foran andre mennesker. Det her er min måde at gøre det på. Det er også meget originalt. Må jeg spørge om noget? Hvis nu du gik videre, ikke? Jamen, du skal bare i finalen sådan der. Det er for sejt. Det handler om at skabe drama omkring sig selv. Mystik. Jeg er glad for, at du forstår det, Blackman. Fuldstændig. Den har du navlet der. Det er dybt originalt. Lad os høre. Ja. Down by the water, a riverbed. Somebody calls you, somebody says. Swim with the current and float away. Down to the river every day. Oh my God, I see how everything is torn in the river deep. The riverside,